Kender du det, at man kommer forbi et billede, hvor man tænker, hvad handler det om? Sådan har jeg det med det her maleri. Det har altid undret mig. Ja. En hund og 7 personer i et rum. Den ene ligger på gulvet og har en fest på hovedet og fortæller. Men det virker som om, at der ikke rigtig er nogen, der hører efter. Hvad er det for en historie? Hvem er de? Hvor er de? Og hvorfor er de der? Man får lyst til at gå ind i billedet og spørge dem, men det kan man så ikke. Til gengæld har jeg skilt billedet ad i 24 dele, for at finde ud af, hvad det hele handler om. Man kan kalde det en kalender, men man kan også kalde det en grundig undersøgelse af, hvad et billede kan fortælle. Velkommen til Kjærs Kunstkalender. Velkommen. Det her er dagens love. De her bøger, der er 4 bøger her. Hvad er det for nogle bøger? Hvad laver de i det billede? Lad os prøve at kigge på det. Hvad er det for nogle bøger? Jo, det viser sig, at der findes det, der hedder De Danskes Bogsamling. Og hvad så det? Jo, når man kigger i dokumenterne, så finder man ud af, at rigtig mange af de her kunstnere jo faktisk er med i De Danskes Bogsamling. Også her nederst. H.C. Andersen, som besøger Rom en del gange. De Danskes Bogsamling, får vi at vide, er placeret hos Albert Kykler i 3 store skabe. Det vil sige, at Albert er den første bibliotekar i De Danskes Bogsamling, og senere bliver Johan Bravo, som også er en kunstner og senere konsul i Rom, han bliver den anden bibliotekar. Nå, vi kigger på året 1837, fordi det er der, at det her maleri er malet. Når vi så kigger i papirerne, så kan vi se, at til generalforsamlingen i 1837 er det præcis de kunstnere, også Constantin Hansen, der er med til generalforsamlingen i bogklubben. Så den har haft en stor betydning. Hvad har de læst? Vi kan se her, at Constantin Hansen i hvert fald ønsker sig nogle bøger til bogklubben. Herodot, Ovid, altså klassikere. Nå, hvor mange bøger? Nu ved vi, at på vores billede er der 4. Og vi kan se her, i 1837 er der i alt 829 bøger i den danske bogsamling. Det vil sige, at de her 4 bøger skal vi finde blandt 829 bøger. Det kan være lidt svært, men jeg tror, at grunden til, at Constantin Hansen fokuserer på bøgerne, det er, at det danske bogsamling havde en anden funktion. Man kunne godt låne bøger, men hvis man virkelig var på spanden, kunne man også låne penge. Så det tror jeg er en af grundene til, at Constantin Hansen har valgt at placere de her bøger i maleriet. Så det er jo bare en lille detalje af et større hele. Men der er jo altid noget. Der er aldrig ingenting.